Hvad så, Lotte? Du står bare der. Der står stenet. Man skal gå tidligt, ikke? Du skal ikke have fuld skæg. Det er det der gedeskæg, jeg render rundt med alle sammen. Han render rundt og gør sådan her hele tiden. I ligner lort begge to. Det ser bare dumt ud. Nej, vel Thomas, det ser godt ud. Nej, I ligner lort begge to. Det er en sindssyg forskel at gå fra at hade skolen og virkelig ikke gider at gå i skole til at ville i skole hver dag. Altså, jeg vil helst undvære sommerferien. Jeg hørte jo ikke til nogen steder, og så den smerte, den kom bare ud på de mest mærkelige måder. Altså, jeg slog mig selv og skar i mig selv. Og den der er lige nok der, det er den dybeste, jeg har. Det tog nok 3 måneder, før den helt ordentlig. Vi har slappet af, og de stemmer, jeg havde i mit hoved, forsvandt, og alt sådan noget. Og så begyndte jeg bare at tage det mere og mere, og til sidst så valgte jeg så at tage hjem, for jeg havde det dårligt. Og så dagen efter, så havde jeg vendt det hvide ud af mine øjne. Det jeg var mest bange for, det var, at jeg ville ødelægge mit liv fuldstændig. Blive afhængig, og så simpelthen se mit liv passere forbi, mens jeg bare sidder og kæmpe skæv inde og kigger i tv. Jeg kunne falde til ro, når jeg tog for eksempel amfetamin. Og det gjorde så, at jeg i en lang periode faktisk var afhængig af det hver dag. Fordi nu havde jeg fundet noget, der kunne gøre mig stille og rolig. Og det havde jeg aldrig nogensinde oplevet før. Jeg fik jo ro, fordi jeg tog jo en masse stoffer og en masse ting og lavede ballade, og jamen, det gav bare ekstra ro for mig at vide, at det var meningen, at jeg skulle være sådan her, at det ikke bare var mig, der var en dum unge. Det så meget sort ud for mig. Jeg havde ADHD, jeg var overblind og hjerter ud af, ikke? Selvfølgelig faldt ned af det og slappet af, og synes, at det hele gik meget bedre på, men det synes man jo kun selv. Altså, jeg fulgte jo stadig ikke med i skolen, og på et tidspunkt, så var det bare ikke nok. Altså, så skulle jeg have noget andet. Noget, der ikke fik mig til at slappe af, men noget, der fik mig op at ringe. Det var jo super fedt, synes jeg, dengang, fordi man blev ligesom et overmenneske i sin egen verden der. Og verden var et meget bedre sted, når jeg var oppe at køre. Når jeg så mig selv i spejlet, så så jeg mig selv som et helt fantastisk og genialt menneske, altså på trods af, at jeg nok har været en af de største fjolser i hele verden. Altså. Hvis man kan lyve så meget for sig selv, som man gør, når man er på stoffer, og man til sidst tror på det. Jeg har ikke taget stoffer, det har jeg lige prøvet, men jeg har røget hash, og jeg drikker alkohol, ligesom andre unge mennesker gør i weekenden. Det er egentlig ikke sådan noget med, at jeg sidder og er dybt afhængig af det. Jeg kan bare godt lide at drikke øl, for jeg synes, det smager godt. Og det er jo hamrende. Det er jo altid hyggeligt, hvis man har besøg. Men samtidig så bruger jeg det som en form for sovemedicin. Man er en del af et fællesskab, og alle hjælper alle. Og vi hjælper hinanden, hvis der er en, der siger noget grimt til en, så hjælper alle vi andre og siger, prøv at høre her, sådan skal du ikke snakke.
Jeg har lært at leve med min ADHD. Jeg har lært at sætte nogle begrænsninger for mig selv. Hvornår jeg har fået nok. Hvornår jeg ikke kan mere.